Inden vi startede, der havde jeg nogle hedeture og svedeture, og jeg havde sådan cirka en 6-10 stykker i løbet af dagen, og det samme i løbet af natten også. Så det var sådan ret intenst hver dag og hver nat. Ja. Nej, nej, slet ikke. Jeg spiser ligesom jeg gjorde, og drikker ligesom jeg gjorde, og dyrker motion ligesom jeg gjorde før. Så det er fuldstændig samme. Altså det har svinget ret meget, men generelt så har jeg ikke hedeture i løbet af dagen mere. Det er jo mega fedt. Jeg har stadig nogle hedeture om aftenen. Jeg kan ligesom sætte uret efter klokken 9. Der kommer der en 60 stykker i løbet af aftenen. De er ikke så voldsomme, som de har været før, men de kommer. Men jeg har ikke nogen hedeture i løbet af dagen, og det er fedt. I løbet af natten, der har jeg stadigvæk nogle hedeture, og jeg har ikke lige så mange, og de varer ikke lige så lang tid, og de er heller ikke lige så intense. Men jeg har stadigvæk nogle hedeture. Jamen det bedste er jo, altså det er jo super fedt, at jeg ikke har hedeture i løbet af dagen. Altså det er virkelig, virkelig fedt. Det er selvfølgelig, jeg ville da ønske, at at jeg bare kunne sige, nu har jeg ingen hedetur mere overhovedet, men det ville nok også være at skyde lidt for højt. Men, men altså bare enhver hedetur mindre end den, jeg havde før, er jo federe. Så det synes jeg har hjulpet. Ikke? Altså det er dejligt, at jeg har de færre ture der. Og så har du lavet noget traume relief på mig, som også har været super dejligt for mig. Ja. Ja.